vi skal i dag, Nora? Det er jo 23 DM. Stor dag. Det er en helt stor dag på kalenderen. Vi er spændte, og der er god stemning i lejren, men der er også pres på. Så det bliver en fed dag. Hvem kører I på? Hvad er taktikken? Jamen altså, vi har nogle gode kort på hånden. Jeg tror, det bliver et åbent løb, så alt kan lidt ske. Og jeg tror lidt, at det bliver et åbent løb, så alle lidt kan have muligheden for at vinde. Det bliver tricky, tror jeg. Hvad er din rolle så? Men jeg skal jo prøve at dække udbruden af og hjælpe så meget som muligt med lige at få skabt den bedste situation for os som overhovedet muligt. Det er et langt løb, så jeg kunne forestille mig, at det først blev de sidste 40 km, der kører noget afgørende. Ja, hvis det er en spurt, så skal jeg nok være en del af lige deroppe, kunne jeg forestille mig. Hvem er jeres sprinter? Vi har Landbo, vi har Conrad, der er nok er vores klart hurtigste drenge. Og hvis vi kommer ind i en spurt, så tænker jeg, at det er de to, der er sidste mand i ledet. Og det, så vidt jeg kan se, så er det første mand gennem sidste sving, så det skal nok blive logo inde på omgangen. Ja. Fedt. Kolopik. Hvad er målet nu? Ambitionen er helt klart at vinde i dag. Det er en klar melding for holdet, at det er det, vi kommer for. Så forhåbentlig kan vi hive den helt hjem. Det skal vi gerne. Jamen, jeg har lige speedbrook en monster for meget, tror jeg. Jeg har det lidt skørt. Hvor er jeg? Ikke det foregår et par timer før start. Hvor starter det? Det er bikamper hele dagen. Det er alt, hvad det er. Her med brampinden, du har fået lavet noget præg, kan jeg se. Jamen, det er holdet, der lige har fået sat noget flag på inden løb. Okay. Det kigger vi ikke på. Det er bare fremme her. Jeg er bare ude af myret ude i Gævlebakken. Jeg synes, vi er klar til. Du ved, altid verdens længste taktikmåde eller sådan, men du er bare med at komme ud af det. Okay. Altså sådan, det er ikke lave en taktik i dag. Det er ren indianer. Det er bare med sådan at holde sig til at man sidder i en god gruppe, når vi kommer herind. Det er det. Altså, nu bliver den bare strukket ud. Ja, og jeg kender ikke den her omgang. Ej, jeg har da ikke set den. Du har sgu da med herovre. Jamen, det kørte vi en anden omgang. Vi kørte en omgang, der var sådan 800 meter. Sådan, nej, det kunne muligt være den. Ja. Det var det. Det er fedt. Lad os komme ud og rulle. I fortæller mig, hvordan det gik i dag. Jamen, top Lians løb. Sindssygt fed omgang. Jeg synes egentlig, at vi får skabt en okay situation. Jeg tror, det var lidt svært. Sådan, var vi tilfredse, var vi ikke tilfredse, men det tror jeg vi var. Så åbner vi løbet op igen, får sendt en mand mere afsted. Så sidder vi, vi har 5 mand ude foran, og så kommer jeg egentlig selv afsted også. Super tilfreds med mit eget løb, vil jeg sige, og holdet bliver 2 år, det kan vi sgu godt være stolte af i dag, synes jeg. Men selvfølgelig ikke sejren, det er lidt ærgerligt, men vi må tage revanche næste år. Nå, ja, en lille opsummering på dagen, det var sgu en fed dag. Faktisk virkelig glad også efter jeg stadig på vej tilbage, efter noget pause, der kan virkelig være tilfreds med hvordan formen ser ud lige nu. Det synes jeg virkelig, jeg er glad for.
Så nej, nu skal vi hjem og have benene op. Måske i gang i grillen. Noget blandt selvsæk måske. Så 4 timer på rammen i morgen. Lige ude og køre noget TT, tror jeg. Lige få tømt tanken, inden vi har jo 23 DMTT og Elite DMTT og linjeløb. Så en spændende tid. Det bliver fedt.